Kurt Thorsen, kom ind for. Byggemandsmotoren om selv. Og tak fordi du vil komme. Ja, tak for invitationen. Ja, for det. Hej. Hej. Rigtig dejligt, du kom, ja. Tak. Så er der Kan I stoledans. stol der? Så hvis Kurt sætter sig her. Jo. Ja, det har Laura styr på. Laura, vores regissør, som det er også Lauras kæreste, der har bygget vores hønsehus og vores jul. Men det kan vi altid fortælle om. Kurt, du er her jo, de går over i hjørnet over. Levende høns. Ja. Men, Men det kan vi altid snakke om. Godt. Vi skal jo snakke om, og vi har talt om det inden, hvordan det er at få dårlige nyheder. Ja, og det har du det har jeg virkelig prøvet. prøvet. Det har jeg desværre prøvet mange gange. Ja. Kan du fortælle de første 45 år af mit liv, der synes jeg kun, jeg fik gode nyheder, og så gik det den anden vej. Nu synes jeg kun, jeg har fået dårlige i lang tid. Ej, det er da også en god gang med. Men du havde en historie fra din tur i retten. Nå ja, altså, da du spurgte mig, om jeg havde haft nogle dårlige oplevelser, som virkelig satte sig sine spor i ens erindring, så må jeg nok sige, at da jeg fik at vide af mine advokater, at jeg kunne gå roligt op i retten, der var ikke nogen sag tilbage mod mig, og jeg blev fuldstændig frikendt. Og så står man en time senere op i retten, pakket med journalister, tv-kameraerne kører, dommeren kommer ind og siger 10 kendelser for ret, og man er helt sikker på, at han vil sige, at jeg er fuldstændig frifundet, og så siger han, så får du 6 års fængsel. Tak skal du have. Ikke? Hvor kom den damptrummel lige fra, der ramte en lige i fjeset? Ikke? Og der går altså nogle sekunder, hvor man altså oplever en fuldstændig sådan magtesløshed, en fortabelse, man får ligesom at tingene forsvinder under fødderne på en. Ja. Og der synes jeg nok, at der var der sådan lige nogle sekunder, hvor jeg skulle bruge alt, hvad jeg havde i mig af selvopholdelsesdrift og styrke for at sige, at nu giver jeg mig altså ikke til at stå og råbe efter dem, at det er nogle inkompetente fjollerikker og klaphatte, men nu opfører du dig lige ordentligt, ikke? Og så må du tale som en mand. Og det lykkedes jo, der synes jeg da selv nogenlunde, og i betragtning af, at der jo går et splitsekund før, at man får et kamera op i fjellet og siger, nå, hvad siger du til det, ikke? Og så står man der, ikke? Og man ved jo dårligt nok selv, det er jo dårligt nok gået op for en selv, hvad betydningen det egentlig får. Men det var jo også en særlig situation, for du skulle jo netop ud og snakke med en masse mennesker bagefter. Jeg har jo selv, som vi også taler om, jeg har jo selv prøvet den situation, hvor jeg har stået i retten og fået kastet 30 dages betinget fængsel og 30 timers samfundstjeneste oven i hovedet. Men jeg skulle ikke ud og snakke med journalister. Det er jo babyudgaven, du har været på. Det, ikke? Men da du kom ud til journalisterne bagefter, vidste de, hvad der var sket derinde, eller skulle du til at selv at stå? Nej, det var jo live. Der var jo live udsendelse. Jeg tror måske, det var første gang, det ved jeg ikke, men jeg tror faktisk, det var en af de første gange i hvert fald, at der var live direkte fra retten. Ren O.J. Simpson. O.J. Simpson, ja. Ikke? Og det hele jo i teatralske, min medtiltalte Herr Trads, ikke? Jeg kunne ikke se præcis, hvad det foregik, men det forekom, som om, at han brød ud i gråd og smed sig på gulvet, eller hvad der skete. Det ved jeg ikke helt præcis, men det sagde i hvert fald det hele sådan lidt i mere ekstra teatralske... Føj, hvor du led. Føj, hvor du led. Men det var ikke spor morsomt. Det var det bestemt ikke. Hvad så med, da du selv skulle overbringe den dårlige nyhed til din familie og sådan? Hvordan var det? Ja, se, der kan man så sige, at den situation, jeg var der var vist det omgivende samfund jo næsten bedre end jeg, hvad der var sket, end jeg selv gjorde. Var der ikke noget, hvor du sådan lige måtte ringe og sige... Altså, det var nogle udenlandske fremmedforbindelser, som jeg ligesom skulle orientere om, hvorfor det nu var, at jeg havde været væk i 8 uger, da jeg havde siddet i varetægtsfængsel, ikke sandt? Ja, det var jo også noget af chok, da jeg kom hjem og ikke havde gjort noget forkert, efter min egen opfattelse i hvert fald. Og så kom jeg på politistationen og skulle hjælpe dem med at finde ud af, hvad der var sket. Så siger du er anholdt, du bliver sat i varetægtsfængsel. Så sagde man 2 måneder i varetægtsfængsel. Der har du jo ret til at ikke udtale dig, ved jeg jo, men nu har jeg jo fortalt dig, at man kommer længst med ærlighed. Det er det værste, ikke? Så der sagde man der, lukket af, ikke? Men jeg har jo så også på et tidspunkt skulle opleve det, at jeg skulle gå til mine medarbejdere, fordi de økonomiske vilkår blev jo af en sådan karakter, at jeg var nødt til at afskedige mine medarbejdere. Ikke af lyst, fyringen, det er jo ikke. Og det er jo lige op til jul. Og det var simpelthen noget af det værste. Der vil jeg sådan set have skåret min venstre arm af, i stedet for at skulle sige til mine medarbejdere, nu skal I høre her, kære venner, det her det kan desværre ikke køre længere efter jul, så er jeg altså ikke noget job. Det er jo utroligt mange ting, vi egentlig har til fælles, Kurt, for jeg har faktisk engang været butikschef i en Fakta, hvor jeg lige efter jul var nødt til at fyre min souschef, fordi han havde for lange fingre. Så der kan man bare se igen. Verden er lille. Jeg har prøvet alt, bare i meget mindre forhold. Drak I, hvad der var på hylderne i vinafdelingen? Han kunne godt. Okay, det gjorde vi. Med hjem. Så kan jeg ikke... Må jeg spørge, hvis man skal give nogle dårlige nyheder, tror du så, det er lettere at få dårlige nyheder fra sådan en smilende mand som dig, eller hvis det er sådan en som Trads, der sådan virker lidt angrende og lidt vred, hvor man kan sige, det havde du ikke. Du havde jo mere den der, det smilende, det skal nok gå. Altså, tror du nogle gange, at man måske hellere vil have nyhederne fra en smilende bud? Jeg tror ikke, at man kan give dårlige nyheder med et stort smil på. Det tror jeg ikke. Altså, man kan tage dårlige nyheder, hvis du er i stand til at mobilisere din egen indre styrke, måske med
et klemt smil, ikke sandt? Ja. Men altså, man smiler jo ikke indvendigt. Man står jo og græder indvendigt, ikke? Altså, hvis man får 6 års fængsel, uden at have gjort noget forkert. Men jeg siger da, at give en dårlig meddelelse videre, det er en helt anden situation. Ja. Helt anden situation. Fordi jeg vil hellere have en dårlig meddelelse, end jeg vil give en dårlig meddelelse.